Terjadi di Aceh. Mahkamah HAM yang sudah lama membawa perkara bintang kata untuk segera melanjut. Drej til venstre og følg Banegårdspladsen og derefter drej til højre og bliv på Banegårdspladsen. Anak itu, mereka itu. Ini acara memperkenalkan budaya Aceh di internasional. Ini acara ini di kota Osdenmark. Ini acara pameran dan organisasi SMS ikut serta dalam memperkenalkan budaya Aceh di mata internasional. MOU ini praktis sudah mati ya, tidak ada lagi. Jadi saya ingin menantang siapa saja untuk Drej til venstre og følg Banegårdspladsen og derefter drej til højre og bliv på Banegårdspladsen. Terjadi di Aceh. Mahkamah HAM yang sudah lama membawa perkara bintang kata untuk segera melanjut. Og jeg vil ikke løfte sløret alt for meget, men der kommer virkelig til at ske noget. Man har jo egentlig også mulighed for at vinde en luftballontur sammen med Tom Christensen, 9-dobbelt Le Mans vinder. Han kommer og støtter det her fantastiske projekt. Men vi lover jer en oplevelse derude, som I aldrig nogensinde vil glemme. Der bliver noget at leve op til, men det mener vi faktisk. Når vi laver det her års knækker cancer, så er det jo sådan, at vi
skal aflevere, eller det er i hvert fald vores intention, vi afleverer alt det, vi overhovedet kan videre. Vi har ingen administration eller noget fordyrende, nogen ting. Men selvfølgelig koster så nogle stole her, de koster jo lidt penge. Og der har vi jo søgt nogle fonde, og der kan vi da lige sige, at vi har allerede fået tilsagn fra Jutlanderfonden. Og der kommer en ung, frisk mand springende op ad trappen her. Og der har vi faktisk fået 25.000 kroner. 1000 millioner tak til Jutlanderfonden, Kim Løbø. De her 25.000, det gør faktisk, at de første 1000 stole, der har vi ingen udgifter. Så køb nu bare igennem. Det vil sige, at alle pengene går jo direkte videre til Knæk Cancer. I kan være med til at gøre en kæmpe forskel. Så ind i kampen. Vi har jo også fået lavet nogle net, og det er jo sådan nogle genbrugsnet, så det er jo fantastisk godt. De er ude i butikkerne og i hovedgaden og alle mulige andre steder. Koster. All right, Mr. Asnawi Ali, ASNLF. Mr. Ali. Yes, can you hear me? Yeah, can you hear me? Yes, you can. Please go ahead. Okay, 2 minutes only. Thank you. Thank you, Mr. Chairman. My name is Asnawi Ali. I'm representing Aceh Sumatra National Liberation Front, ASNLF. I would like to make some comment under session 1 concerning the situation minority in Indonesia, particularly in my homeland, Aceh. First of all, Indonesia does not recognize minorities. The term minority is ambiguous and not clearly defined in any legal conduct or regulations. Indonesia regards all ethnic groups in this country called Indonesians are minority. The Acehnese, for example, are minority group and constitute only 1.7% of 270 million of Indonesian population. The Acehnese have a different historical background and therefore should be respected. MOU ini praktis sudah mati ya, tidak ada lagi. Jadi saya ingin menantang siapa saja untuk